Jeg har valgt denne her reklame, og jeg vil nu begynde på min analyse. Formålet med den her reklame, eller sådan en, den har jo altid et formål, det er at få modtageren til at købe et produkt, eller endda overbevise modtageren om noget, og i dette tilfælde det er at sælge mere tøj til drenge, mænd og fyre. Afsenderen det er H&M, og produktet det er H&M tøj til mænd generelt, og mediet det er, altså det her det er et billede af en tv-reklame, som lige har kørt hen over tv'et her for ikke så lang tid siden, og måske stadig endda gør det, tror jeg. Og reklametypen det er en kommerciel, da den forsøger at sælge, og udseendet, så vil jeg lige prøve at beskrive den her, det er en sort-hvid reklamebillede, og det er David Beckham, som er i baggrunden, men man ser ham rigtig meget stadig tydeligt endda, og H&M-logoet det er placeret i forgrunden, og nederst står der det her hashtag Beckham for H&M, og så der under der er det deres internetadresse. Så er det måske lidt en iscenesat reklame, men fokuset det er selvfølgelig H&M-logoet for det første, da det er skrevet med rødt, og derefter selvfølgelig David Beckham. Der er som sådan ikke sådan et stykke tøj eller lignende i den her reklame, men de fleste ved, hvad H&M er for noget, at det er et tøjfirma, som er rigtig mange steder, og det samme, og hvem Beckham er. Men altså produktet i den reklame er ikke sådan, er jo ikke Beckham, det er jo egentlig lidt Beckham, da de forsøger at vinde folks hjerter ved at vise en kendt, og hvis man går med tøjet, så, altså hvis han gør, så vil alle andre må også. Og forgrunden det er det røde H&M logo, og baggrunden det er sort-hvid billede af Beckham, og det er jo med til at understøtte de ting som altså H&M som er i fokus. Og det gyldne snit det er jo H&M, altså logoet der som ligger der. Det giver en form for ro og også lidt sammenhæng i det her. Og reklamen den er jo bygget op om en bestemt person, og det her det er jo igen med til at skabe et fokus i reklamen, og det er jo selvfølgelig igen David Beckham. Altså der er ikke nogen tekst på den måde, sådan, altså der er selvfølgelig H&M logoet, men også du ved det der hashtagget der. Og den her tekst, som vi godt kan kalde det er jo som regel altså at budskabet fremstår meget klart, og det er jo selvfølgelig H&M tøjet. Sådan rent visuelt, altså det visuelle indhold er sådan, det er jo, altså for det første så er det jo David Beckham, han er jo rigtig kendt sådan, af rigtig mange mennesker, og det er jo selvfølgelig et rigtig flot billede af ham, og blikket det, han stiger, eller han kigger jo på os, og charmer sig rigtig, og flytter faktisk på en eller anden måde også med modtageren. Og så for lige at få noget andet ind, så har jeg taget AIDA-modellen ind, eller AIDA-modellen, jeg ved ikke lige, hvad man kalder det, men altså det første A, det står for attention, og det er jo selvfølgelig at fange modtagernes opmærksomhed, og det er jo selvfølgelig Beckhams blik, og bare ham i det hele, der får den her opmærksomhed her. Og I det står for interest, og det er jo at skabe den her interesse for produktet. Og så det står for desire, og det er jo igen noget med det her med at sådan ønske sig det her produkt her, altså ønske af H&M-tøjet. Og action, det er jo det her for modtageren til at få det her tøj og få at handle det her. Og det gør jo også igen, som jeg sagde før, hvis han kan gå med det, og det ser man jo en rigtig tv-reklame, så kan alle også, og så vil alle også, fordi han har jo stil, og en rigtig flot mand. For at komme lidt mere ind på kompositionen, så er det et nærbillede af David Beckham. Farvevalget genererer, at man først skal kigge på H&M, da det jo er rødt, og det er det første, man ser på. Også en rød farve er meget sådan, ja. Og derefter skal man selvfølgelig se på det her nærbillede af ham, og han kigger igen på modtageren. Altså målgruppen, det er mænd sådan generelt, sådan, eller du ved, eller alle ældre, både drenge, fyre og mænd og så videre. Og så er det den primære brugsværdi, da varen er alene, og så det er det, den skal bruges til, altså David Beckham igen. Og der er jo selvfølgelig også en sammenhæng i den her reklame. Altså, det skal jo siges, det er jo et klip af reklamen, det her så billede af tv-reklamen.
Og i tv-reklamen, der ser man David Beckham have tøjet på og skifter med forskellige bukser og trøjer og bluser og hvad der ellers er, for at vise modtagerne, at hvor pænt det her tøj er og så videre. Men altså i det her billede, der ses tøjet selvfølgelig ikke. Der lægger man mere mærke til hans ansigt. Øhm, og så er det jo egentlig i det her billede mere David Beckham, der sælger, og ikke lige tøjet på det her. Det skjulte indhold, det er måske, at fordi igen han går med det, så skal andre mænd også gøre det, fordi han er kendt og har den her rigtig gode stil generelt. Og til min mening, så har jeg det sådan lidt som om, altså det er lidt lige meget om han er kvinde eller mand, så kommer man sådan til at tænke rigtig godt om David Beckham, fordi han igen er en meget eftertragtet, men også rigtig flot mand, og både kvinder og mænd kender ham, så hvis det både var en kvinde og mand, der sad og så det her, så vil for det første kvinderne slå øjnene op for David Beckham, også fordi kvinder tog H&M, det er jo både kvinde og, altså det bruges af både mænd og kvinder. Og så reklamen selv er jo begrundet af ham selvfølgelig. Og den virker troværdig, da han er på, og i den her rigtige tv-reklame kan man jo se på tøjet på Beckham. Og så er han jo den oplagte til at bruge til sådanne ting, fordi han er som han er. Jeg synes egentlig godt om reklame, men det skal ikke blive sådan noget overfladisk noget, og specielt ikke hvis den sælger på en uretfærdig måde. Altså, den skal være troværdig, fordi at der er rigtig mange mennesker, der sagtens skal gennemskue de her reklamer, om det bare er et trick, eller om det er noget helt andet. Så jeg tror, de fleste vil egentlig gerne have, at det skal være troværdigt, sådan så man ikke går ind og køber et produkt, men der egentlig ikke er rigtigt, bare fordi at reklamen viste det her. Ja, det var det.